Tak! Wow, shit. Der er han på baglæns. Oh shit. Vi har lidt for meget vægt på, synes jeg. Nej. Oh shit. Wow. Er vi allerede nede? Wow. Ja, jeg kan se din ryg i hvert fald. Ja. André, brems! Jeg synes ikke, det er særlig godt sikret. Det vil da 10 gange være. Skyld. Wow! Klar. Ja, jeg holder fast her. Ja, de lyser grønt. Sådan der. Det er første gang, jeg prøver sådan noget her. Er det ikke dig? Jo. Og den engang så er jeg lidt slem. Det tager bare. Det er nogle idioter. Nu kommer vi så herned, så slår vi rundt, og så falder vi ned. Nej, ikke endelig. Vi tager lige en tur mere, så du er til. Nå, hvad gør vi? Jeg kan ikke. Jeg prøver at bakke. Jeg tror, det er nemmere at bakke tilbage til hullet. Jeg tror, vi kommer til at køre baglandssædet. Der var 2 klovne, der kørte ind i os, så vi kom forbi hullet. Altså, jeg bare bakke tilbage 100. Det kan jeg love. Ja, så sidder jeg bag, så vi kan få et film med dig. Hvad er du med lukken? Jeg synes, det er med dig. Oj. Hvad er det for os? Den kører ud. Jeg får et hovedside. Skal jeg så holde mit hoved til? Den er jeg glæder mig til at se, den her optagelse. Ekstra tur. Ja.